Signe, hvorfor ligger nissehuen herovre i skraldespanden her? Det var fordi, at Anders han kom ned og så tog han nissehuen af mig, og så smed han i skraldespanden. Der er da også noget galt med dig her, Alberte. Hvad er der med dig? Jamen, det er fordi, Anders han har forbudt os at have julestemning og julepynt og sådan noget her på skolen. Nej. Der er slet ikke noget julestemning her på skolen. Det er så trist. Ej, hvad er der dog galt med jer her i fjerde? Du, Anders! Ja? Er det ikke ved at være tid til, at vi snart får sunget nogle julesange til morgensang? Nu er vi kommet ind i december måned, og der sker ikke meget der, synes jeg. Julesang? Puha. Vi skal altså sætte julekort ud til de nye. Det er de gamle her. De skal altså skiftes ud, tror jeg. Jamen jul, prøv at høre her, ved du hvad? Jul, ved du hvad? Vi er jo kun lige i starten af december. Der er lang tid til jul, der er jo flere uger, og jamen, ved du, jul, det hænger simpelthen ud af halsen, ligegyldigt hvad det er. Du kan se, der er så mange ting, jeg skal forholde mig til. Der er papirer her, som siger, at ny kopimaskine, og så skal vi have solceller. Prøv, hvis du lægger mærke til det her, så nu skal vi have lavet iPadsen op, fordi nu mangler de strøm. Det er jul, det kan være lige meget. Altså, hvis du kigger ud af vinduet, der er ingen sne. Jamen, der er ikke engang julepynt, der er tændt noget som helst. Jamen, jeg kan slet ikke komme julehumør. Jeg synes faktisk, at der er faktisk ikke noget, der er sjovt. Der er masser af arbejde, skal gøres, og for mig, der starter julen altså først efter, at alle børn er gået hjem. Så er jeg klar til at fejre jul. Så jul her på skolen, nej, det kan vi altså ikke på tid på. De julekort, hvis der skal sætte julekort ud, så bliver du nødt til at gøre det selv. Nej, det kan jo simpelthen ikke være kendt, det der. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg har på. Jul. Nej, det er ikke. Det er simpelthen ikke jul.